Men ellers så handler den her video faktisk om det stof, jeg har fundet frem, og de dragter, jeg har tænkt mig at sy af det. Og det er alt sammen noget stof, som jeg selv har farvet. Det er lige det, jeg har fundet i dag. Det er håndvævet stof. Og så går det sådan lidt med at finde ud af, hvor ideen til, hvad vil jeg lave, og hvordan skal den se ud, og dragterne, som jeg siger, de plejer at udvikle sig sådan, mens jeg laver dem. Så det kan godt ske, at jeg oppe i mit hoved har en eller anden idé om et færdigt resultat. Men det bliver næsten aldrig sådan, fordi det udvikler sig. Det kan være, at jeg finder et andet brikbånd. Det kan være, at jeg sætter noget andet stof på. Det kan være, at jeg tager noget fra, end det jeg vil have. Så nu justerer jeg lige den her, og så skal I se, hvad stof jeg har. Så fik jeg vist justeret den ordentligt, så den viser lidt bedre, hvad jeg har. Og jeg har fundet noget forskelligt plantefarvet stof frem. Det er, nu skal jeg lige have et overblik, det er alt sammen plantefarvet af mig på nær den her rest, jeg har i noget meget småt diamantkiber. Det er håndvævet, og det er plantefarvet med valnød. Utrolig smukt stof og virkelig blødt. Det har jeg ikke selv farvet. Men jeg har, ellers så har jeg noget. Det her stykke stof, det er også plantefarvet. Det er valnød, en lysere valnød. Så har jeg noget. Det er alt sammen, som hvis jeg ikke fik det sagt, så er det alt sammen håndvævet. Ikke af mig. Fordi det er også en af de ting, jeg har fundet ud af med tiden, at det er ikke mig at væve. Så det overlader jeg til andre og køber det, når jeg kan finde noget. Det her, det er et stykke stof, der er lidt grovere i kvaliteten. Det er lidt, måske nogen vil sige, det krasser. Det vil jeg også synes, hvis man bare havde det på som en kofte. Man skal i hvert fald bruge det som yderkofte. Det er farvet i gyldenris. Og jeg har et stykke mere i gyldenris. Så har jeg en rest også af noget håndvævet diamantkiber i en krabfarve. Og jeg kan lide alle farver, alle nuancer af krabfarve. Jeg kan rigtig godt lide, når det er den virkelig smukke, blodrøde krab. Men jeg kan også godt lide, når det får sådan lidt mere, lidt mørkere toner, lidt mere, hvad skal man sige, støvet rød end de andre. Og så har jeg også et håndvævet stof, indigo, som jeg også selv har farvet. Alle de her stykker stof, de her 4 af dem, jeg har fundet frem, skal gerne blive til, nu prøver jeg lige at justere den der lidt, det har jeg tænkt mig, at skal blive til birkefrakker til kvinder. Og det er fordi, at jeg sidste år havde syet en, og det er jo netop det, som jeg nogle gange siger, at det er måske, jeg vil ikke sige, at det var en fejl, men min idé var noget andet. Jeg havde faktisk syet en birkefrakke til, ja, det kunne både være til en mand og en kvinde, men mit fokus var egentlig, at det var en mand, men det var faktisk en kvinde, der rendte med det, og det gav mig idé til at sy nogle flere. Får jeg lige lidt længere ned nu, når jeg skal have brikbåndene på lige om lidt. Så er det vist nemmere at se. Men jeg har de her stykker stof, og min idé det er så, at det skal blive til birkefrakker. Og de birkefrakker, der vil jeg gerne have noget udsmykning på, som er lidt mit kendetegn, og der er også mange andre, der gør det, men jeg kan godt lide at sætte en manchet omkring håndleddet, og jeg kan også godt lide at sætte en lille kant bagpå dragten. Og jeg tænker så, nu har jeg fundet mine gemmer frem med brikbånd. Og det her, det er en god æske. Der er rigtig mange gode brikbånd i. Men hvis jeg nu tager
for eksempel de gule først. Når jeg så skal sætte den sammen, så tænker jeg, det her, der tænker jeg for eksempel, det skal blive en birkefrak. Så tænker jeg sådan op i mit hoved, hvad kunne jeg tænke mig? Kunne jeg tænke mig, at der kommer et bånd på, eller kunne jeg tænke mig, at der ikke kommer bånd og manchetter på? Og hvad går sammen med den gule? Og gul kan jo godt gå sammen med den brune. Den kan også godt gå sammen med den krabfarve. Det kommer an på det udtryk, man vil have den. Man vil have det endelige resultat, man vil have, men også hvilke typer brikbånd og hvilke farver jeg har. Og jeg har som sagt en del forskellige her, og det er brikbånd, som jeg køber, når jeg kan finde det. Det er alt muligt. Alle de her, de er plantefarver. Og der er blandt andet også noget med nogle sølvtråd i. Så der er lidt af hvert hernede i den her kasse. Og så tænker jeg så, hvis jeg tager udgangspunkt i den her gyldenris, der vil jeg rigtig gerne. Hvad har jeg? Det her, det er jo for småt, så det lægger vi til side. Så fandt jeg det her brikbånd. Og det er jo utrolig smukt. Og det har netop den røde farve, og det har den gule farve. Så de to, det vil jeg synes var et match. At jeg lavede en frakke, der var gul i gyldenris, og med manchetter, altså stofstykker på i den røde, og så med brikbånd. Så nu har jeg så fundet den ene. Så nogle gange, når jeg arbejder, så lader jeg det ligge et stykke tid og går til og fra og kigger på det, om jeg synes, det passer sammen. Jeg kunne måske også tænke, at den her, den kunne gå, altså hvis der ikke var noget andet på, som det røde, så synes jeg, den vil forsvinde i selve stoffet. Og det synes jeg vil være synd for det gode, smukke brikbånd. Jeg har også og jeg synes ikke, de skal være bredere end det her. Det er cirka 1 centimeter. Jeg har et i grønt. Det synes jeg så ikke helt passer. Så har jeg også et med noget gult og noget sort og noget. Det synes jeg heller ikke passer. Så har jeg endnu i grønt. Og jeg synes faktisk, det er jo det gode ved plantefarver, som jeg altid siger. Hvis nu du sætter grøn og rød og gul sammen i kemiske farver, så ligner det lidt, uden at fornærme nogen, det ser for kunstigt ud, synes jeg. Men sætter du det sammen med plantefarver, så matcher farverne hinanden på en helt anden måde, og går rigtig godt i spænd sammen. Og nu har jeg haft det her liggende lige mens jeg taler, og det her kunne godt gå. Du har den røde eller den gule her i brikbåndet, og du har også den gule i stoffet. Så på den måde, så kunne det godt være give en rød tråd igennem. Hvis vi lægger det op sådan her. Og det vil faktisk se okay ud, men det er ikke det udtryk, jeg gerne vil give den. Så jeg lægger den lige til side, og det ville jo se rigtig flot ud, hvis jeg havde noget grønt stof. Det må blive næste gang. Så jeg tror, jeg fastholder, at det skal være den gule frakke med noget rødt på. Og nu har jeg altid gang i 2-3 dragter ad gangen. Så derfor så lægger jeg den her til side. Jeg plejer at sætte mig lidt fast for, hvad jeg vil, og så klipper jeg dragterne. Og så syr jeg, når jeg sidder og måske ser film. Så derfor så har jeg altid lidt forskellige dragter liggende derinde. Så har jeg så stadig den anden gule. Og man kunne sige, så kunne jeg måske lave lidt det samme. Men jeg er også lidt imod at lave same. Så derfor så prøver jeg at finde noget andet. Og jeg har jo så det her brikbånd, som også er utrolig smukt. Men det vil jo gå godt. Så skal jeg i hvert fald finde noget blåt stof og sætte på den gule. Og det tror jeg faktisk, jeg gør. Med mindre at jeg finder noget andet bånd, der kunne gå. Den her kunne faktisk også godt gå med, for den har den røde. Og den har
den grønne, og det vil se rigtig flot ud. Men så synes jeg, at de to dragter bliver meget ens. Fordi jeg vælger den røde. Jeg har ikke noget grønt. Jo, det har jeg nok, men det kunne jeg måske finde frem, og så sætte noget grønt stykke på i stedet for. Så vil den der matche rigtig godt. Så det tror jeg faktisk, jeg gør i stedet for. Ellers så kunne jeg vælge den her. Men så bliver det lidt det samme igen, fordi så vil jeg umiddelbart vælge et stykke blåt stof, eller jeg vil vælge noget andet. Og jeg synes, at det her bånd, selvom det er utroligt smukt, så synes jeg simpelthen, det er for smalt. Det vil jeg nok bruge til en kaftan i stedet for. Jeg har så det her bånd, som det kunne også gå, men jeg har mit fokus rammer herover hele tiden. Jeg synes, det passer rigtig godt til den derovre. Og den her. Så er mit valg nu. Skal jeg tage den? Skal jeg finde noget blåt at sætte på? Eller skal jeg finde noget grønt? Og jeg tror faktisk, at mit valg bliver. Det ved jeg så ikke lige. Så derfor så er det jo en af de gange, hvor jeg siger, det lægger jeg altså lige til side. Så fokuserer jeg på noget andet. Og det kan jo være, at et af brikbåndene skal bruges til noget andet. Så giver det sig selv lidt til sidst. Nu har jeg den brune. Der vil jeg gerne lave det samme. En birkafrak. Og der havde jeg lidt, fandt jeg her. Det er noget bredere bånd. Birkabånd. Men, og synes jeg så, det bliver for bredt. Det er endnu bredere. Der har jeg også et smallere bånd her. Og det er utrolig flot. Men der tænker jeg op i mit hoved, enten en selekjole med det, eller en kaftan. Så den er også væk. Så jeg tror, at jeg går med det her, selvom jeg sagde før, at jeg vil hellere have et smallere bånd, så har jeg ikke noget i den brune, som jeg synes passer til. Jeg kigger lige igennem. Nej, det har jeg ikke. Så og hvilken kantfarve vil jeg have på? Der kunne jeg jo stadigvæk. Den synes jeg ikke er god sammen. Jeg tror, jeg tager den mørkebrune her. Et stykke af den på. Og så giver det lige pludselig mening, fordi så kan man se brikbåndet, hvor det ellers måske her forsvinder lidt, synes jeg. Så er der en ny birkefrakke. Hvis vi så går over til den blå, fordi det fanger mit øje hele tiden, så er det her bånd jo bare fantastisk smukt. Og de to ting, de er oplagte sammen med brikbåndet. Så det er den tredje birkefrak. Så vender jeg tilbage til den sidste gule. Jeg synes altid, at gul er lidt svær at arbejde med. Og jeg tror, at det jeg vil gøre, det er, at jeg vil finde et grønt stykke stof og sætte på hernede som kant. Og så vil jeg bruge det brikbånd der. Jeg synes, det andet her, det forsvinder simpelthen. Der tænker jeg, at det skal over i noget blåt i stedet for, før at det ligesom bliver pænt til det her brikbånd. Jeg synes, det er synd, at det forsvinder, når det er et forholdsvis dyrt brikbånd, jo, når det er plantefarve. Og der er også lagt en masse timer i det. Så det er mit projekt for i dag. Det er at klippe 4 birkefrakker. Så vi ses. Hej!